Godmorgen og velkommen til den sidste afdeling af Godmorgen Danmark den tirsdag morgen. Og nu kommer der et kritisk tidspunkt i udsendelsen, fordi det er blevet tid til at advare eventuelt sarte seere, der sidder derude med formiddagskaffen. Fordi nu skal vi altså ned i nogle efterhånden nærmest Danmarks historiske nedre regioner. Prøv at se med her. Jeg har en telefon. Så kan vi godt se dem, så kan vi bare sætte dem til her. Sådan er det. Så. Ja. Ja. Så er der champagne. For søren, det er altså nu 5 år siden, at Frank Hvams nevø, den kun 12-årige Bo, på det her tidspunkt fik spoleret sin konfirmationsfest i den første film, Klovn The Movie. Og nu er det mig en fornøjelse at blive velkommen til The Real Bo. Det er nemlig dig, Markus. Godmorgen, velkommen. Godmorgen. Eller tak fordi jeg måtte komme. Det må du i hvert fald. Du er nu blevet 17 år. Ja, det er. Og du er her, fordi at vi både skal tale om den første Klovn-film, men også fordi du faktisk er med i den nye Klovn-film, der har premiere på torsdag. Altså, vi bliver nødt til at lige begynde med det her klip. Altså, du blev jo legendarisk, du blev Danmarksberømt, lige pludselig Klovn blev en af de mest sete film nogensinde faktisk. Den solgte 850.000 billetter. Ja. Og der var du så, og du blev så kendt for at være 12-årig nevø Bo med en meget lille tissemand. Ja. Hvordan var det egentlig? Jamen altså, det var jo selvfølgelig en meget stor oplevelse, også fordi, at det var min første film, som jeg lavede, og derfor var det jo en stor oplevelse i sig selv, ikke? Men jeg har så heldigvis kun haft positiv respons, altså bortset fra, man kan ligesom sige, jeg ved ikke, om man kan kalde det negativt, men min mormor, hun fik, kan man sige, noget af granatchok, da hun så den her film første gang. Men det var måske også, fordi hun kendte ikke til universet i forvejen. Altså, hun vidste godt, at jeg var inde og lave den her film. Men så lige pludselig, da hun er inde, hun er faktisk med inde til gallapremieren. Så da hun ser den her film til gallapremieren, så finder hun lige pludselig ud af, hvad det er, jeg har rendt rundt og lavet i 6 uger. Og så må man sige, at hun fik et granatchok. Men ellers så har jeg haft, og jeg er stadigvæk på talefod med hende. Og hun er i live? Ja, det er hun stadigvæk. Det er godt. Jeg skal lige se, hvad siger du til mormor, når hun, altså I sidder til gallapremieren? Ja. Klovn-universet toner frem. Hun har aldrig nogensinde stiftet bekendtskab med det her univers. Aldrig nogensinde, nej. Og det er meget, man siger, den her film er måske meget grænseoverskridende. På mange punkter, ja. Og du ligger så der, og du er afklædt i visse scener, så hvordan, altså, hvad sagde du til hende bagefter? Jamen altså, jeg sagde jo bare selvfølgelig, at det ligesom, at det havde været sjovt at optage det, eller ligesom ikke havde været noget, men hun var jo lidt skræmt, fordi jeg havde jo ikke rigtig kunne fortælle noget om filmen. Så man kan sige, hun var ligesom lidt skræmt af at finde ud af, hvad det egentlig var, ikke? Men så når hun har set den anden gang, så var hun okay med det. Men så tak. Hun lever endnu i på talefod. Det er vi. Og det er på trods af, at filmen jo altså på en eller anden måde jo gik meget ud over dig. Det var meget sådan dig, der var omdrejningspunkt i den her film. Lad os lige prøve at se endnu et klip fra filmen. Ja. Hvad sker der dig? Du stinker af pis. Du stinker af pis, Bo. Har du tisset i bukserne? Det var fordi, jeg stod jo bare på tisset, som du sagde, jeg skulle. Hvordan går det til? Altså, kan du ikke finde ud af at trække bukserne ned over tisser? Nej, Du var faktisk, Markus, lidt nervøs, inden den her film blev vist, der havde premiere, fordi du var lidt bange for, hvad ville dine venner og klassekammerater egentlig sige? Ja, det var jeg, ja. Hvad sagde de til det? Fordi du blev lige pludselig kendt som meget mere den 12-årige med en helt vildt lille tissemand. Ja, altså under optagelserne, jeg var ikke så nervøs for så mange andre ting, men det var blandt andet det der, som vi også ser, at Bo han ligesom snakker om her, det her med, at han har den her meget lille tidsmand, og var bange for, også fordi man jo ser den i filmen, altså at det var, at jeg ligesom ville blive mobbet med det, eller hvad man ligesom skulle sige. Jeg ville jo tro, at det meget kunne blive et meget mobbeemne, men det er det heldigvis ikke blevet. Altså, mine venner tog det meget positivt, og synes bare, at det var super sjovt, at jeg havde været med i den her film, og spurgte ind til det, og hvordan det var at lave film generelt, og så videre, og møde Kasper og Frank, og så videre, ikke? Du har nogle gode venner, det er godt. Men Markus, vi bliver lige nødt til at vente, fordi der er jo et spørgsmål, som du virkelig har fået mange gange. Det er et spørgsmål, du har fået allerflest gange. Rigtig mange gange. Hvad er det for et spørgsmål? Jamen det er, om det er min ægte tissemand, som man ser i filmen. Og der bliver vi nødt til nu at få afsløret, er det de tissemand, man ser i filmen? Ja, det er det. Ej, det er det ikke. Det er en, da vi skal lave scenen, så får vi lagt en silikontissemand på, så jeg heldigvis ikke skulle vise min egen. Det vil nok lige være lige for grænseoverskridende nok, vil jeg sige. Trods alt. Ja. Der var du lige ved at få mig der. Men Markus, der er jo en anden, altså det kan godt være, at din mormor blev chokeret, da hun så den her film. Sige, ja. Men din far,
Ja. Han skulle på en eller anden måde også give dig lov til ligesom at være med i den her film, og han skulle også ligesom vide, hvad var det Sønneke skulle lave. Og vi har faktisk siddende ude hos dig, Louise, så du lige kan spørge ham, hvad han egentlig tænkte, da han lige pludselig fik forelagt det her projekt med sin søn, 12 år og en lille tissemand. Ja, fordi Jes Petersen, altså, I kendte jo godt det her klovnunivers, så I vidste jo nok godt, at der var nogle sådan ikke så børnevenlige scener i det her manuskript, og det skulle din søn Markus så lige pludselig være en del af. Hvad tanker gjorde I egentlig om hvorvidt det var en god idé at lade ham være med i det? Jamen altså, vi synes jo selvfølgelig, det var en vældig god idé at skulle have den her oplevelse, men det kom jo til, som han var jo til nogle casting sammen med 600 andre drenge. Og da jeg kørte hjem fra, så tænkte jeg, han har jo ikke en chance, og så var det ikke? Men så greb det jo om, så fik han jo flere castinger, og en dag fik han så tilbudt rollen. Og så havde man jo ligesom været med på sidelinjen et stykke tid, og så havde man jo ligesom vendt sig lidt til tanken, må jeg da sige. Og så fik vi jo sådan en god information af Centropas producer, Louise Vest, som forklarede mig, hvad der skulle ske og noget, og så kunne jeg da sige, selvfølgelig, jeg følte lidt tryghed ved det, må jeg da sige. Trods det var lidt grænseoverskridende, ikke? Ja, det var altså grænseoverskridende, men han gav dig lov heldigvis. For ellers havde vi ikke fået Bo, jo, som vi jo fik, som var fantastisk, og som jo faktisk, Markus, var så fantastisk, at du vandt en pris for din rolle. Ja, det gjorde jeg. Det er super sejt. Du vandt i 2011 en Zulu Award for den bedste birolle. Bedst mandlige birolle, ja. Det er også ret sejt. Lad os lige prøve at se et klip, fordi det var faktisk et af de allerstørste øjeblik i dit liv. Prøv at se her. Jeg har nogle billeder fra det her. Ja. Og der ser vi altså dig oppe på scenen. Der er stående ovationer. Altså folk, de er jo fuldkommen vilde, da du kommer op på den. Altså, du kan faktisk ikke sige noget, fordi folk de klapper så meget. Hvordan husker du det der øjeblik? Jamen altså, jeg husker det, som du også selv nævner, så husker jeg det jo som sagt som en af de allervildeste øjeblik, fordi bare det i sig selv at blive nomineret til en Zulu Award, tænkte jeg, hvordan kunne det lade sig gøre i min alder, ikke? Altså, jeg har slet ikke tænkt på, at det kunne ske for min rolle. Altså, jeg havde bare fået en rolle i den her film. Men så er jeg så går hen og vinder den her pris, er jo noget af det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Altså, det var fuldstændig utænkeligt for mig at bare se de her billeder igen. Det vækker jo en masse minder frem, må man sige. Og det ser faktisk ud som om, du står ikke og ved, hvad du skal sige. Det er simpelthen fordi, har du fortalt, at du bare står og nyder øjeblikket. Jamen, jeg står bare og nyder det, og ved ligesom ikke rigtigt, hvornår jeg skal bryde ind, eller hvad man skal sige. Fordi folk bliver ved med at klappe, så jeg står egentlig bare og nyder det her øjeblik, eller hvad man ligesom skal sige, at jeg har vundet den her pris. Og så har du faktisk efterfølgende fået flere roller. Du har spillet en rolle i børnefilmen Detektiverne, du har spillet med i Anboy 1 og 2. Men du spiller altså også med i den nye klovnfilm. Og vi kan lige se nogle billeder fra den her. Hvordan var det at være tilbage på holdet så igen med Kasper og Frank, altså med de gamle drenge? Ja, jamen altså, det var selvfølgelig super sjovt at møde dem igen. Også fordi, at på den her gang, der var det ligesom, man mødte dem ligesom på en anden måde, eller hvad man skal sige, også med Klovn The Movie, altså etteren der. Det var min første film, og det hele, det var ligesom lidt uvant for mig, eller hvad man skulle sige, hvor jeg var blevet lidt mere rutineret, hvis man skal sige det, og jeg kendte Kasper og Frank lidt mere, så der var sådan, det var på en lidt anden måde at møde dem, men det var super sjovt at møde dem alle sammen igen, og ligesom, det var ligesom, man følte, nu er vi tilbage igen, eller hvad man ligesom skal sige, ikke? Og nu går du så i gymnasiet, du er med i Klovn The Movie 2, som måske bliver en lige så stor succes som, måske, hvem ved? Som etteren. Hvad skal der ske med dig i fremtiden egentlig? Jamen altså nu i øjeblikket, så regner jeg med at gøre mit gymnasie færdigt, men ellers så er det skuespillervejen, som jeg gerne vil gå. Men jeg tager gymnasievejen for ligesom at have noget at falde tilbage på, da skuespillervejen kan ligesom være en lidt svær vej at gå. Det er ikke altid, der måske lige er en film eller et teaterstykke eller et eller andet, man kan være med i. Så derfor tager jeg gymnasiet. Men jeg regner med, når jeg var færdig med at færdiggøre gymnasiet, så at tage en skuespilleruddannelse, jeg regner med i København og prøve at søge ind. Og er du sej. Og det håber jeg lykkes, og så kommer vi forhåbentlig til at se mere til dig, Markus. Ja. Tillykke med den første rolle, tillykke med prisen, og tillykke også med nu altså rollen i Klovn 2, der har premiere på torsdag. Tak fordi du kom. Det var så lidt.